Så kører bussen. Så kører bussen. Hvor skal vi hen? Vi skal rundt i Jylland, Sjælland, London Falster. Vi kommer hele vejen rundt. Og derfor har vi selvfølgelig også valgt en bus, man kan sove i. Præcis. Det bliver langt, det bliver hårdt, ikke? Det bliver rigtig hårdt. Vi skal faktisk på en tur, der kan sammenlignes med de største rockstjerner, når vi kører rundt i Danmark.